I dag indsamles der kæmpe store mængder data om alt muligt i vores samfund. Det man kalder big data. På uddannelsen Datavidenskab lærer vores studerende at håndtere og analysere store datamængder. Vi erstatter fornemmelser med fakta, og det er vigtigt for mig, at de både lærer at håndtere og analysere data, men også at formidle deres resultater. I dag er samfundet hårdt brug for dataanalytikere. Der er mange og spændende jobmuligheder.